Så efter en kort opvarmningsperiode, så skulle den være i stand til at køre Stirling-motoren. Vi prøver at se ad. Det foregår godt nok lidt med røg og damp. Den skal lige varmes op. Så kører den altså kun på varm luft om et øjeblik. De små stempler der, det er dem, der bytter om på luften. Trækker den varme luft ud og skubber noget koldt ind til opvarmning. Det er, så vidt jeg forstår, princippet. Så er der et vandkammer her, som indeholder koldt vand til at køle den varme luft ned. For den er stadig derudad, så længe som den nu er sprit, eller i dette tilfælde her er det olie,